lad mig tage et eksempel. Han fortæller om en snemand. Snemanden, han kan kigge ind i en stue, og der står der en kakkelovn. Og han synes, det er dog en fantastisk skikkelse. Han er ikke i tvivl om, det er et hundkøn, fordi hun er flot i formen, det er en kakkelovn jo. Og så er hun sort klæder jo godt. Og så plomtider kommer der en flamme ud, det er så om hun stikker tungen ud. Det er noget fascinerende. Og så skriver H.C. Andersen, bare for at give et eksempel, så skriver han, så følte snemanden noget, som alle mænd føler, hvis de ikke er snemænd. Altså han bliver forelsket, men en snemand, der forelsker sig i en kakkelovn, det er jo morsomt i sig selv.